forsøger en ung mand at konfrontere sig selv og hele verden med sit livs sværeste spørgsmål. Bør jeg eksistere? Mit navn er Jacob. Velkommen til. Sæt dig op, hvis du kan. I aften har vi spastiker, Jacob Nossell, og du vil gerne være normal. Ja, tak. Når folk møder mig for første gang, så får de en intensiv impuls til ikke at flytte fra mig. Jeg også slår mig ihjel, så vi kan nok få en rigtig hyggelig aften i aften. Ja. Men min problem er, måske har jeg ret. Du er ligesom en tivoli spejlsag. Du er faktisk en karikatur. Jacob lider af cerebral parese, også kendt som CP eller spastisk lammelse. Og det kan være overordentligt svært at dirigere sine bevægelser. Jacob skal koncentrere. Jacob, hvis du hører, vi har fået DNA-profilen tilbage på dig. Og ja, det ser faktisk rigtig godt ud. Også lidt overraskende. Jamen det er da lige meget, hvad de synes. Det der handler da bare om at skyde på, hvad de synes, Jacob. Må jeg lige forklare dig det? Her har vi din hjerne. Den hjernebark her, den kunne ikke udvikle sig så godt. Så det er ikke helt som det skal være. Når Jacob dør, langt tidligere end gennemsnittet, vil han være noget af en sjældenhed, da fremtidens medicinske og teknologiske udvikling vil gøre det muligt for folk at fravælge børn med handicap fra et tidligt stadie af graviditet. At livet er smukt. Og nu op, det synes jeg. Og for mig, så giver det her lorteliv mening, fordi jeg har valgt det til. Life is a bitch, but she's my bitch. Når jeg kunne sagtens have givet op masser af gange hen ad vejen og været gået ud og hængt mig selv, eller hvad ved jeg, men en eller anden grund, så er der bare for meget nysgerrighed til, at jeg kan give op. Der er et spørgsmål. Der er 2 svarmuligheder. Ingen livliner. Skal du, Jacob Nossell, leve eller dø? A. Leve. B.